Yeah, so I know this looks like a simple find the fish, shoot the fish, eat the fish kind of video, but to me there's a quite long backstory to this, and if you don't mind, I'd love to show you. Som nogen måske har bemærket, så er der blevet skudt et par store arbor for ganske nylig et sted i det sydsjællandske. Og nu skal jeg ud og prøve at se, om jeg kan filme den stime efter sigen med flere hundrede eksemplarer af store arbor. Det glæder jeg mig rigtig meget til, hvis det kan lade sig gøre. Og det er et sted herude. Fuck.
Voksen basse. Nogle Danmarksrekord bliver det nok ikke, men skide af med det. 2-3 dage. Fuck mit liv. Men det lykkedes mig. I går eftermiddag så var jeg virkelig tæt på at sige fuck til det hele og køre hjem. Men besluttede mig for at blive siddende i min bil. Sove. Så tidligt op. Efter en halv time, hvor jeg dykkede op og ned her klokken 5:30-6 i morges, så var jeg virkelig træt af det hele, for jeg havde ikke set skyggen af en fisk. Så svømmede alle rundt derinde langs massivene, bare for at få lidt afvikling, se om der skulle dunke noget eller gedde op eller noget. Når jeg så kom tilbage til broen, for lige at tage en sidste tur, så lykkedes det sgu. Så fandt jeg dem. Det samme sted, hvor jeg har kigget rigtig mange gange i går og i forgårs. Men nu var de der altså. Flot stime. Store, lækre arbor. Gamle fisk sikkert. Smukke fisk. Men en enkelt har jeg taget med hjem. Det var kronen på værket. Det var det hele værd. Ja. Stædighed. Stædighed. Det betaler sig. Hårdt arbejde. Jeg dykkede 3 timer her i går, 3 timer her i forgårs. Op og ned, op og ned, op og ned, op og ned. I dag lykkedes det. Jeg vil gå op og måle vejen og sætte mig ind i min bil og køre afsted til nærmeste kaffe. Jesus.